man kan være isolationsfængslet. Det vil sige, inden man er blevet født. Og så husk det der med, at der ikke er aftalt, hvem der starter. Det er bare noget, man mærker sig frem til. Med den her form, vi har spændt. Kan man så også opholde sig indover her? Ja, det var nemlig det. Hvis man tænker det, så er man bare i en meget federe position, end de er. Hvorfor er verden trukket vidt for den? Det er målen, man står på målen og kigger ud. Gå ind og se på, er der noget af det der, som kan blive sagt? Det vil være skide fedt. Jeg var godt klar, at der er en rød, en gul og en blå, ikke? Det er mega flot. Og sort også eller noget? Nej, det var der ikke. Så der kommer lidt flere af hver enkelt af dem. Kunst i projektopgaven er en forpremiere på den afsluttende projektopgave i 9. klasse. Så bare kastes ud over, så står den anden i 1 minut, og så skal man falde i 1 minut. Hovedformålet er at skabe bedre projektforløb og lære eleverne at give klassiske fremlæggelser og opgaveformuleringer et mere innovativt indhold. Okay, så tager vi sociale medier, synes jeg. Sociale medier? Okay. I år er det 6. gang, ungdomsskolen har lagt lokaler til de 10 forskellige workshops med 11 kunstnere og ca. 500 elever fra kommunens 8. klasser. Ja, prøv at se, hvad I kan. Og prøv at placere jeres mand for at se, jamen, hvad sker der egentlig? Med kunstnerne som igangsættere har eleverne afprøvet en anden form for læring, end den de kender fra en normal skoledag. Det vi skal gøre, det er, at vi skal lige tage sådan en slags skyklapper på. Projektet er udviklet i tæt samarbejde med lokale lærere og længe før skolereformen. Hjemmet er ludfattigt og mangler alt muligt. Lige fra tøj til legetøj. Men ikke desto mindre er samarbejdsformen og læringsmiljøet et godt eksempel på den åbne skole og på innovationspraksis. Men frem for alt er det et projekt, der læringsmæssigt rykker den enkelte elev. I projektet deltager eleverne i 2 forskellige workshops. Den ene dag handler om idéskabelse og proces, og den anden dag handler om at bruge æstetiske udtryksformer i formidlingen af projektets tema. Forinden har eleverne fået inspiration ved at se teaterforestillingen Findes der gribe i Grønland på Kulturværftet. Ej, vil det godt være sjovt at tegne en bil, som du blev kørt op i? Så